Certificeret bæredygtigt byggeri, det handler jo rigtig meget om at have en standard for, hvad vi mener, når vi siger bæredygtighed. Og bæredygtighed i byggeriet, det kan jo være utrolig mange ting. Bæredygtigt byggeri er jo en tilgang til byggeri, som arbejder med de 3 ben i bæredygtighed, den økonomiske, den sociale og den miljømæssige bæredygtighed, men som også lægger stor vægt på den mere processuelle del, kan man sige, af byggeriets faser. I Pension Danmark, der certificerer vi simpelthen, fordi vi mener, det giver den bedste værdi af vores byggeri. Vi er jo sat i verden for at lave et godt afkast til vores medlemmer, når de går på pension, så vi skal sørge for at lave en god forretning. Men det gode i den her historie, det er jo, at en god forretning og bæredygtighed går rigtig fint hånd i hånd. Så vi har mange grunde til at certificere. Vi arbejder med certificeringer, blandt andet fordi det giver et rigtig godt indeklima, det giver værdi for slutbrugerne af vores bygninger, enten det er erhvervskunder eller boligkunder. Så man kan sige, at der er ikke nogen grund til ikke at certificere, som vi ser på det i Pension Danmark. Der er rigtig mange grunde til at certificere. Vi har certificeret med DGNB-ordningen siden 2012, hvor vi startede med vores erhvervsportefølje. Og det var jo blandt andet, fordi det var den standard inden for DGNB, der var udviklet først. Og sidenhen er vores boligportefølje så kommet med. Nu certificerer vi alt vores byggeri til DGNB Guld, plus vores egne krav, som ligger i vores bæredygtighedsprogram. Vi har et enkelt byggeri, som også er svanemærket, og det ser jeg ikke noget problem i. Men det er ikke noget, der kommer til at erstatte vores DGNB-certificering, fordi man kan sige, at Svanen har et mere snævert fokus på det miljømæssige del af bæredygtigheden. Så der holder vi fast i, at det er den helhedsorienterede tilgang til bæredygtighed, som er vigtigst for os. Det gode ved DGNB, det er, at det har en række krav, som sådan set er ret selvoptaget og egoistiske. Så de ligger sådan og battler mod hinanden. Man kan sige, at kravene inden for det sociale område kan godt battle mellem kravene over på det økonomiske område for eksempel. Og der synes jeg, det gode ved DGNB er, at man skal kunne tænke bæredygtigt hele vejen rundt. Man kan ikke fokusere på det ene af de 3 ben inden for bæredygtighed, så sige, nu er det så bæredygtigt byggeri. Man kan ikke for eksempel fremme den miljømæssige dagsorden, uden også at have den sociale dagsorden med. Og det er der, hvor vi mener, at værdien reelt ligger der, når man får bæredygtighed hele vejen rundt. Der er en kæmpe ketchup-effekt i de her år. For bare 5 år siden, der var det noget, nørderne snakkede om, tror jeg, man kan sige på den gode måde. Nu er det virkelig sådan almindeligt, at man taler om DGNB. Flere kommuner er kommet med og stiller DGNB-krav, og det er jo rigtig, rigtig positivt. Det er jo helt sikkert den vej, vi skal med byggeriet i Danmark. Noget af det, vi kan se, det er, at jo mere aktivt vi som bygherre arbejder med de tidlige faser i byggeriet, jo højere værdiskabelse og jo mere bæredygtighed kan vi arbejde med i byggeriet. Jeg tror, da vi startede med at certificere, har der været nogle udviklingsomkostninger, fordi det jo var et nyt redskab, vi skulle lære at anvende. Men som tiden går, så kan man sige, der kan vi sagtens bygge bæredygtigt byggeri og holde os inden for de rammer, vi arbejder med. Og noget af humlen i det ligger jo netop i at få det med ind som tidlige krav, og så jo at være en bygherre, som selv følger med i, hvad DGNB er, og hvor værdien i certificeringssystemet ligger henne. Altså en ny bygherre, som kaster sig ud i arbejde med DGNB, får jo brug for en hjælpende hånd til at forstå systemet, tror jeg. Det gode er, at der er så mange bygherrer, både offentlige og private, som har arbejdet med DGNB i en årrække i Danmark nu. Og det vil sige, at der er rigtig mange rådgivere, man kan hyre, og rigtig mange entreprenører, som kender DGNB-systemet. Så hvis jeg var en ny bygherre, så ville jeg sørge for at sætte mit hold omkring mig, så jeg samlet set kunne arbejde med DGNB og få hjælp af enten rådgiver eller entreprenører. Og så vil jeg også sørge for at ringe til det lokale sekretariat i Danmark for Green Building Council og sørge for, at de var med på vognen. De er i hvert fald rigtig hjælpsomme til at være i baghånden eller gelejde en lidt på vej, når man er gået i stå. DGNB skal jo ikke være sådan en pointjagt. Det skal være en jagt på, hvad der giver værdi for byggeriet og for dem, der skal bruge og eje byggeriet på den lange bane. Og det er jo altid lidt svært, når man starter med et nyt redskab, hvad det nu end er. Men DGNB'en er bestemt en nød, der kan knækkes.